Jeg hedder Helene Nyborg Bay, og jeg er kunstnerisk leder i Nikolaj Kunsthal. Super High End Underground er en udstilling, som beskæftiger sig med tendenser og strømninger inden for kunstverdenen og modeverdenen. Og den prøver ligesom at undersøge, hvad det er for et øjebliksbillede, vi ser lige nu i de to genrer, og hvor de mødes. Vi prøver faktisk at opløse skellet en lille smule imellem billedkunst og fashion. Så det er også en undersøgelse af, hvad det er for nogle mekanismer, der gør sig gældende inden for nogle særlige miljøer, som kan være lidt hemmelige eller kan være subkultur, og så lige pludselig så popper de op og bliver allemands eje. Så det her med at undersøge, hvad det er for nogle strukturer, der gør sig gældende, det er det, vi også prøver at vise med den her udstilling.